Jeg tror, det ikke springer ud, mand. Åh nej, du må ikke sige sådan noget. Nej, du skal ikke gøre noget med mig. Nej, du må ikke. Nej, det må du ikke gøre. Ej, prøv at se, hvor meget det bevæger sig. Ikke noget der. Så ved vi, hvor... Ej, fej. Ej, prøv at se, det ser jo ulækkert ud. Okay, vil du have lyserød eller orange? Orange. Nå, kæft, der er mange valgmuligheder. Ja, sådan er det. Lige lidt, så kommer de fedt. Det er sådan... Ej, fej, det mærker så ulækkert. Det mærker som en slange. Bare tag fat i den. Nu kommer det! Er der bid, eller hvad? Nej. Nå, du har bare gang i det. Så forstår jeg. Ej, den åbner munden. Ej, Kalle. Hvad nu? Krogen har vendt sig. Den er målt og varm. Ja, så må du lige tage fat i den. Det kan jeg ikke rigtig lide. Så tager du bare lige fat i krogen. Der behøver du ikke engang at røre ved ormen. Ej, det kommer simpelthen ikke til. Den er bare lige rundt om... Bare tag fat i krogen. Du skal ikke engang røre ved ormen. Den er bare rundt om linen. Der er ikke nogen lyde lige nu. Ej, sådan. Du klarede det! Woohoo! Så er det sejr. Gordon, har du et bestemt børsteorms-trick? Jamen det er spyt på sin navn for ekstra held. Nå. Altså, Lige har den i munden. og du kan ligesom, du bestemmer selv om det er sådan, eller om det er... Så en lille klat spyt på børsteorm, det er Okay, umiddelbart mit bedste børsteormstrik. Jeg gider kun have kæmpe fisk.